Hej alle sammen, velkommen til en video. Jeg ved godt, jeg har lagt rigtig mange videoer i dag, men det er fordi, at jeg skal erstatte nogle af de dage, der ikke er kommet ret mange videoer ud. Lige her før, der var en eller anden person, der har spurgt, hvad jeg hedder på Xbox 360. Jeg har sagt det i nogle af mine andre videoer, men jeg kan godt sige det igen. Jeg hedder S-E-J-E, altså seje, S-E-J-E, og så, altså det er seje. Jeg ved godt, jeg lige har sagt det 2 gange, men det er så I forstår. Og så uden mellemrum, D-A-L-L. Altså dal. Uden mellemrum, D-A-L-L. Dal. Okay? Ja. Men ja, jeg keder mig. Jeg tror, jeg går ind og spiller noget Garry's Mod eller sådan noget om lidt. Men ja. Ja, det var ellers lige det, han ville gerne lige vide. Så, ja, tak for smag. Smid længe. Hej hej.